Byudvikling og de sociale forhold, det er nogle af de udfordringer, som Kommunarfik Sermersooq står overfor. Derfor går vi i aften tæt på kandidaternes løsninger på de problemer, så du kan blive lidt klogere på, hvem der fortjener din stemme den 4. april. Velkommen til Krydsild fra GU i Nuuk. Og så kan jeg byde velkommen til publikum her i salen. Og selvfølgelig velkommen til jer politikere. Som i de øvrige kommuner, så har Kommunarfik Sermersooq fået kritik på det sociale område. Senest har en redegørelse fra departementet fra sociale anliggender vist, at der i Kommunarfik Sermersooq er flere socialsager på børn, end i nogen anden kommune, set i forhold til antallet af børn i kommunen. Hvad er jeres konkrete forslag til at forbedre den situation? Martha Lone Olsen, Siumut. Ja, tak for det. I Siumut mener vi, at børn de fortjener en god opvækst, og deriblandt så er det god social forsorg, effektiv social forsorg, og det er skolevæsen, der fungerer. Med hensyn til effektiv social forsorg, så er det meget nødvendigt, at vi har alle steder en effektiv og hurtig sagsbehandling. Og sager, det vil sige, at der er behov for, at sagsbehandlerne og de lokale myndigheder får større ansvar til at træffe afgørelser, sådan så det mere effektivt og hurtigt kan træffe nogle afgørelser, i stedet for at det hele skal ind til Nuuk og blive afgjort eller omstemt. Og det er nødvendigt, at vi har en god og effektiv familiebehandlingscenter. Det skal stadigvæk udbygges, og der skal gives terapi, masser af terapi, både til voksne og til børn, som har været udsat for seksuelle overgreb. Og der skal være meget mere misbrugsbehandling. Der skal også være misbrugsbehandling i Tasiilaq. Der skal også være centralt her fra Nuuk. Som Kommunarfik Sermersooq skal vi have en central enhed, som koordinerer misbrugsbehandling til alle vores byer og bygder. Og der skal være hjælp også hos hjemmene, i hjemmene, så familierne kan få den største hjælp for at undgå anbringelse af børn uden for hjemmet. Men når børn så bliver anbragt, så er det nødvendigt, at vi har nogle familieplejere, der er effektive og dygtige, og derfor skal vi have vedvarende kurser for familieplejerne, sådan så familierne også netværksanbringelse kan gøres brug af. Tak for det. Kan I gøre noget for at forbedre forholdene? Ja, det kan vi. Vi både kan og vi vil. Det, der er interessant, når man arbejder sådan over længere tid, det er, pludselig så kommer der jo nye faktuelle viden på bordet, og en ny viden giver ny erkendelse, så vi arbejder dynamisk. Lige så snart vi ved noget nyt, så gør vi også noget nyt. Så der kommer jo knopskydninger i det sociale arbejde, også i Kommunarfik Sermersooq. Det er personligt, og i Inuit Ataqatigiit, vi er særligt bekymrede for, det er det store antal af seksuelle overgreb, der foregår. Det er meget, meget barsk at blive udsat og blive krænket på den måde, fordi det er også omgærdet med så meget hemmelighed, og der er så mange trusler fra de voksne forbundet med det. Så det er et særligt fokusområde. Det er meget, meget bedrøveligt der, hvor vi er nået hen i dag, og vi er nødt til at tale om, hvad er det for en bagvedliggende kultur, der i årevis har tilladt, at det har kunnet ske. Så det er et samfundsanliggende, det er et anliggende for alle voksne ude i lokalsamfundene, og vi skal nok være med. Der skal meget stor fokus på det. Et andet område, som vi er opmærksom på, det er unge mennesker, der har været anbragt uden for hjemmet på døgninstitutioner. Når de bliver 18 og skal have forlænget deres forsorg, som det hedder, så er vi ikke dygtige nok til at skabe det efterværn. Det er også et andet fokusområde. Men helt grundlæggende er vores socialpolitik, at
Når der er brug for hjælp, så skal hele familien hjælpes, og det er det paradigmeskifte, vi har taget skridt til allerede år tilbage, så vi er i gang med at store indsatser for den samlede familie, og det vil vi også fortsætte med. Så vil jeg sige helt overordnet, det er jo nogle tværfaglige kompetencer, der er omkring barnet og børnefamilierne, og det sætter jeg også stor pris på. Det er pædagoger, det er socialrådgivere, det er psykologer og familievejledere, og lige om lidt, så skal vi have uddannet 14 rådgiverassistenter over i Tasiilaq. Så der sker gode ting, og som du selv nævnte, så har vi taget skridt til at give bedre ansættelsesvilkår uden for Nuuk, fordi det er der, vi rigtig meget mangler vores faglærte, og støtte op om dem med supervision. Vi er i gang, og vi fortsætter af den vej. Justus Hansen, Demokraterne, hvad har I at byde ind med af konkrete tiltag på det her område? Vi har jo konkrete tiltag for vores medlem fra Tille Martinussen, hvor hun siger, at der skal gå maks 3 døgn. Tidlig indsats, det er alfa og omega for disse børn. Vi har også et konkret forslag til forsamlingen fra Inatsisartut og at hjælpe kommunerne, og specielt hjælpe Tasiilaq med 5 millioner kroner. Et forslag fra Randi Vestergaard Evalsen og fra undertegnet. Vi gør noget hele tiden, også kommunalt, ved at oprette familiecenter derude. Vi skal også støtte frivillighedsprincippet for dem, der vil hjælpe til det med at coache og familiebesøg med mere. Og det er vi også allerede i gang med, men vi skal skabe bedre rammer for dem også. Men det er også det her med, at det her emne, det har været tabulagt. Det må vi sige, og jeg er glad for, at man nu har taget det op til debat, både blandt politikerne og specielt ude i familierne, ude i vores små samfund. Derfor er det nok også derfor, at der er blevet kommet så meget fokus på det her. Heldigvis at komme frem. Også fordi vi har uddannet vores lærere med mere ressourcepersoner til at spotte de her udsatte børn. Og det kommer jo frem nu, og det er vi fra Demokraternes side også villige til at arbejde med. Vi ved jo, at Tasiilaq har et stort problem med socialsager. Men vi er uddanner løbende vores socialrådgiver derovre og udveksler os og sender vores medarbejdere fra Nuuk til Tasiilaq for at simpelthen løfte opgaven derovre også. Men vi skal heller ikke glemme, at der er også andre byer uden for Tasiilaq og Nuuk, som også bliver hjulpet den her vej igennem. Vi gør alt for det her, og vi vil blive ved med det fra Demokraternes side. Christine Sigurdsen, hvad siger Bartinalak i den her sammenhæng på det sociale område? Hvad har I af konkrete tiltag? Vi fra Bartinalak finder det vigtigt, at det er med børn, vi har med at gøre. Børn, som er under udvikling, individer. Og børns trivsel starter med forældrenes livkår. Og vi har stadigvæk mange forældre, som lever i middelklasseindkomsten, hvor der er mange ting, som skal hænge sammen til dagligt. Og at vi fremadrettet også bliver bedre i kommunen, den kommende kommunalbestyrelse, som kommer ind og skal sidde bagefter, at vi bliver bedre til at skulle særbehandle forskellige børneområdesager, og at familierne bliver taget i betragtning som en helhed, fordi det hele hænger jo sammen med børn og familie og forældre. At vi bliver bedre til at skulle særbehandle på de forskellige områder. Det vil vi fra Bartinalak gerne være med til at skulle arbejde på. Martha Lund Olsen, Siumut. Ja, jeg har lige noget til Justus. Jeg synes, det er vigtigt, og det synes Siumut også, det er vigtigt, at vi, når vi får en anmeldelse om børn, som nogen er bekymret for, så er det vigtigt, at man inden for 24 timer udarbejder en plan for, at det er noget, der haster, skal vi gribe ind nu, og ikke vente 3 dage. Når de kan lade sig gøre i kommunen, ja, men i Tok, så kan de også lade sig gøre i kommunen. Så det er et spørgsmål om, hvordan vi tilrettelægger arbejde, og om vi prioriterer, at der skal en hurtig indsats til. Og derudover rådgivningsassistentuddannelsen, så er der også decentral socialrådgiveruddannelse, og det skal vi også satse på i vores kommune, at den bliver startet et nyt hold, så rigtig, rigtig mange rådgivningsassistenter kan komme på, ligesom med Rejse til kommunen. Ja. Den, der er i gang, decentral socialrådgiveruddannelse, der er 30 i gang, over halvdelen af den kommer fra Rejse til kommunen. Ja. Og det skal vi også. Vi er den største kommune, vi skal have langt flere igennem på den måde. Der skal vi lige høre dig, Justus Hansen, præcisering af, hvad var det helt præcis, du mente? Var det en makstid, du mente? Det var en makstid på maks 3 døgn. Selvfølgelig, jo før, jo bedre. Det ved vi jo alle sammen. Men vi siger direkte, at konkret forslag fra Demokraternes side, det skal gå maks 3 døgn.
Tak. Sten Lykke, er der slut? Ja, jeg synes, at vi mangler fakta i den her debat, fordi det var demokraterne og IA i landspolitisk i Inatsisartut var imod, at selvstyre kunne blande sig ind i socialt arbejde i kommunerne, når tingene spidsede op, og det stemte imod. Hvorimod Atassut og Siumut og Bartinalar stemte for. Så jeg synes ikke, vi taler reelt, når vi står som kommunalbestyrelsesmedlem eller Inatsisartut-medlem, og så har man det ene politik det ene sted, og så en anden politik det andet sted. Det synes jeg er ærgerligt. I forhold til socialproblemerne, der skal vi bare have det kendsgerninger, at vi har en masse pædagoger, der er uddannet, som ikke vil arbejde inden for faget, netop fordi betingelserne i arbejdet er så hårde. Og det vil også gælde socialrådgiverne, medmindre vi gør forholdene bedre for dem. Justus, du får lige en kort kommentar, og så er det at sige. Vi fra Demokraterne er ganske udmærket, rigtig dygtige til at holde venstre til det skodder for Inatsisartut-politik og kommunalpolitik. Men selvfølgelig, når det indgriber i hinanden lignende, så kan vi også løfte opgaven i kommunerne i forvejen. Det er derfor, vi har det her med kommunal. Der skal ikke være indgriben i det kommunale anliggende. Fordi vi gør det så godt i kommuner som vi kunne dengang. Og erkendelsen er jo også, at vi kan gøre det bedre endnu. Og det er vi også klar til. Og det er vi jo allerede også i gang med. Bare se igen, Dasiler, hvor stor indsats der bliver gjort der fra kommunens side. Asi Kemnisnar fra Inuit Ataqatigiit. Tak. Jeg markerede for noget siden, og det var for lige at vende tilbage til de problemer, jeg synes er ganske, ganske alvorlige. Og dem, der er alvorligst, det er de børn, over for hvem der bliver begået seksuelle overgreb. Og når jeg siger det, så er det fordi, der er jo lavet sundhedsforskning gennem årene her i dette land, som helt klart viser en sammenhæng mellem misbrug med seksuelle overgreb og med selvmord. Og selvmord er også et meget, meget vigtigt indsatsområde for os. Efter kommunalbestyrelsesvalget, så går vi ind og laver en døgntelefonrådgivning, og så skal det videre ind i systemet og have den hjælp. Vi vil gerne værne om alle liv. Vi er kun 56.000. Der er ingen, der skal nå derud, hvor man er nødt til at vælge at sige farvel. Så de sammenhænge, dem ser vi, og dem vil vi gøre noget ved. Et tilsyn i Tasiilaq fra 2016 viste, nu har jeg nævnt det nogle gange, men der sad 3 medarbejdere med en aktiv sagsportefølje på 520 sager. Kan I forstå, hvis borgere i Østgrønland har følt sig meget overhørt af kommunalbestyrelsen? Vi starter med Asi Kemnisnar. Ja. Det korte svar, det er ja, og det er det ærlige svar. Det er også ja, og det var derfor. Jeg har altid sagt, og jeg vil gerne sige det igen, når der føres tilsyn fra centrale myndigheder, så tager vi imod med kyshånd, og vi tager det ansvar på os, når der er afdækket, her er der ting, der ikke er, som de skal være. Og jeg synes, vi gik rigtig hurtigt i gang, og tak for det. Og det var lige præcis med Magda Lund Olsen, vi havde gode inderlige dialoger og samtaler, og der er lavet en rigtig fin plan. Det, jeg synes, der er vigtigt, vi skal lære af det, det er også løbende at monitorere, når der sker forskellige når der sker udvikling inden for et område. Det har vi ikke været dygtige nok til, for pludselig så er der et ryk ind af nogle nye problemstillinger, og den overvågning, den skal vi gøre rigtig meget ved. Det synes jeg er vigtigt. Og hvor meget sagsantallet skal ned, det er en vigtig drøftelse. Den skal starte. Den er startet, men den endelige afgørelse, det bliver den nye kommunalbestyrelse, og jeg glæder mig til, at vi skal være med til at debattere og lægge et niveau, som er ansvarligt både for medarbejderen og for den familie, som har brug for hjælp. Justus Hansen fra Demokraterne, du har siddet som viceborgmester og i den her regeringsperiode. Du skal også lige have lov til at svare, hvordan har det kunnet lade sig gøre at overse det her problem i perioden? Det er jo også på grund af, igen, det havde været tabubelagt, det her store problem, vi har. Nu kommer folk endelig frem, os, og fortæller om problemen åbent til os i kommunerne.
Og jeg er glad for os, Martha Lønolsen og vores borgmester lavede en aftale om at gøre en indsats her nu, fordi vi råbte på hjælp derovre, og vi får den, vi fik den også dengang. Og vi bliver ved med at få den, fordi der er stor fokus på de her ting. Ja, som et ærligt svar igen, der har ikke været for lidt fokus. Jeg forstår dem derovre, og jeg går til daglig blandt befolkningen i Tasiilaq og hører på det her. Og det er også derfor, jeg bliver ved med at bo derovre, fordi jeg vil gerne kunne gøre en indsats lokalt i Tasiilaq også. Og ikke kun, jeg arbejder ikke kun for Tasiilaq, vil også understrege, jeg arbejder for hele kommunen. Der er også andre byer og bygder. I Dorodomi for eksempel, der har man også gjort en stor indsats for de her ting. Så vi arbejder for hele kommunen, og jeg er også stolt over, at fokus og det tabubelagte emne, det er brudt. Christine Sigurdsen fra Partii Naleraq. Vi fra Partii Naleraq synes også, at vi skal være bedre til, at når der er ressourcestærke mennesker i den familie, som er ramt, at børnene er nået til det punkt, hvor vi måske skal gå ud og anbringe dem på et institution, at vi bliver bedre ud fra det gældende Inatsisartut og lovgivning, der er på nuværende tidspunkt, at vi bliver bedre til at skulle samarbejde med den familie, som er ressourcestærke. At i stedet for at anbringe barnet ud til en institution, at vi måske kan samarbejde med den ressourcestærke familie, som er omkring barnet. Det skal vi være bedre til fremadrettet. Martha Lønolsen, Siumut. Ja. Siumut siger nej til kommunal omsorgssvigt og vil sikre forsvarlig og ordentlig forsorg for børn, ældre og de handicappede. Og vedrørende seksuelle overgreb mod børn. Det er korrekt, der er ofte selvmord indblandet, fordi man bliver så traumatiseret. Det er derfor, vi har sendfølger, psykologer, rejsehold, der rejser rundt i de forskellige byer, og de har også været i Tasiilaq. Men tidligere i 2007 til 2009, hvor der var mange selvmord og selvmordsforsøg blandt unge i Tasiilaq, der havde vi faktisk den første forsøg med grønlandstalende psykologer, der tog til Tasiilaq og gav mundtlige terapier til de her unge mennesker, og det havde meget, meget god effekt. Og det synes jeg, vi skal gøre mere ved. Vi skal stadigvæk bruge, og vi skal stadigvæk sende, hvis vi kan ansætte nogle faste psykologer i Tasiilaq, så skal vi sørge for, at der kommer nogen hver måned, både for at give hjælp og terapi til børn, unge og voksne med sendfølger og seksuelle overgreb. Fordi det har vist sig, at voksne, som har været udsat for seksuelle overgreb i barndommen, som har været så traumatiseret, at de går helt i stå i livet, kan ikke rigtig sørge for deres børn, kan ikke rigtig komme op. Efter nogle terapiforløb, efter 1 år i terapi, så kommer de i gang. Folk, der har været på førtidspension længe, kommer i gang med uddannelse, eller kommer i gang i arbejde, bliver bedre i stand til at tage sig af deres børn, begynder at læse for deres børn, og i det hele taget meget mere omsorgsgivende. Det er derfor, det er meget, meget vigtigt, og det synes jeg, vi skal. Det ved vi, og vi skal gøre noget mere ved det, og gøre, at det skal til Tasiilaq, og vi skal påtage os det ansvar. Tak for det. Vi kan høre, der er masser af gode løsninger her, men løsninger koster også penge, og den kommunale økonomi er jo en begrænset størrelse. De sociale udgifter er en af de allerstørste poster på budgettet. Er der nogle forslag til, hvordan de her ting de skal finansieres? Sten Lynge fra Adasut får lov at lægge ud. Adasut har 2 løsninger. Det er, at vi skal gøre noget på kort sigt og på den lange bane. I forhold til den kortsigtede løsning, der skal vi iværksætte ansættelse eller styrkelse af den tekniske forvaltning, fordi der ligger potentielt en masse penge hos den enkelte borger, men også hos virksomheder, som gerne vil bygge i dag, men det bliver hindret i at bygge, og faktisk helt, fordi de skal vente op til flere års sagsbehandling. Og der kan vi hente en masse nye beskæftigelse, nye indtægter, som kan dække sociale udgifter, som er Så der skal stigende. flere penge ind for at kunne dække det her. Ja. Jeg skal lige svare på den langsigtede. Det er i forhold ganske kort. Ja, ganske kort. Der skal vi arbejde med landingsbanen, forlængelsen af landingsbanen, og så udvikling af turismen og fiskeriet. Det er de 3 ting, vi skal arbejde med konkret på den langsigtede. I forhold til fiskeri, der kan vi gøre noget kortsigtet i forhold til Østgrønland.
der går sagsbehandling alt for lang tid, og der er alt for mange hindringer, som heldigvis på vegne af kommunalbestyrelsen, Siumut og Adasut, har borgmesteren lavet en aftale med vores naalakkersuisut for fiskeri, netop for at bringe det her hindringer ned. Jeg siger kæmpe snart fra Inuit Ataqatigiit. Hvor skal pengene komme fra, når vi taler om alle de her løsninger på det sociale område? Vi ved, at de er dyre, og forebyggelse hjælper jo ikke det første år, eller måske mange år. Så hvordan vil I skaffe pengene til det? Og jeg vil lige sige en ting. Altså, for Inuit Ataqatigiit er det vigtigt både at have et forebyggende spor og et behandlende spor. Så jeg er ikke enig i, at det ikke hjælper at forebygge. Det er meget, meget vigtigt. Og i forhold til økonomien... Jeg sagde heller ikke, at det ikke hjælper. Jeg sagde, at det måske ikke virker det første år. Ja, ikke også? Men man kommer måske til at anbringe mange børn stadigvæk, før at man ikke har behov for at anbringe mere. Altså for Inuit Ataqatigiit er det vigtigt, at de to spor, de foregår sideløbende hele tiden. Fint nok. Og i forhold til økonomien, flere skattekroner end det, vi har kunnet budgettere med. Sådan har virkeligheden set ud de 2 sidste år. Så vi har faktisk både skabt en meget sund økonomi og fået konsolideret vores økonomi. Det vil sige, når vi slut på året kunne se, at der kom flere penge i kommunekassen, så har vi besluttet i kommunalbestyrelsen at lave nogle meget specielle gode ordninger. Vi har været ude og købe huse, vi kan tilbyde for vores handicappede osv. Når jeg siger det som et eksempel, så er det for at sige, at der er luft i det kommunale budget til at lave nogle yderligere indsatser inden for det sociale område. Og jeg glæder mig rigtig meget til at diskutere prioritering for de kommende budgetter sammen med den nye kommunalbestyrelse. Og så vil jeg sige, grunden til, at det er gået godt med økonomien, det ved vi jo alle sammen, det er på grund af havnebyggeriet, og det er opførelse af en lukket anstalt. Derfor har vi i Inuit Ataqatigiit været meget opmærksom på, at det øjeblik, de store anlægsopgaver står færdige, så kunne vi jo risikere, at det går baglæns med økonomien. Derfor har vi sat nogle store udviklingsprojekter i gang, som skal sikre økonomisk vækst, ikke bare til Kommunerafik Sermersooq og Nuuk, men økonomisk vækst, der vil komme hele Grønland til gavn og glæde. Det vil jeg gerne vende tilbage til lidt senere. Vi skal lige høre dig, Martha Lund Olsen. Du kom med en masse forskellige løsninger her tidligere. Hvordan vil du finansiere dem? Altså, der er cirka 40 millioner ekstra, sådan som jeg har forstået det her de sidste par år, hvert år i ekstra skatteindtægter. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi siger, de ekstra midler, der bliver, som vi egentlig ikke har budgetteret, de skal prioriteres og bruges til børneforsorgen, og skolen ikke mindst. Vi skal have en skole, der er effektiv og fungerer ordentligt, og vi skal have en skole, hvor de fleste børn får en god afgangseksamen. Og selv om de så kræver, at nogle klasser måske skal være helt ned på 16 elever, eller heldagsskoler, det skal vi have fundet ud af, hver sted skal tilpasses det behov, der er, for at sikre, at alle får en ordentlig skolegang. Bartin Naleraq, Christine Sigurdsen, ganske kort, hvor vil Bartin Naleraq finde pengene til at finansiere forbedringer på det sociale område? På det sociale område, der har vi fra Bartin Naleraq tænkt på, at via skatteindtægter, fordi vi har mange ledige gående ud i Tasiilaq og forskellige byer her i Kommunerafik Sermersooq, at vi bliver bedre til at skulle kompetenceudvikle de ledige, således at vi på længere sigt får flere skatteindtægter, og på den måde kan finansiere de ting, der skal til fremadrettet. Tak for det. Justus Hansen, Demokraterne, får en kort kommentar. Kort kommentar fra en politiker, det tror jeg ikke rigtigt, men lad os nu prøve. Jeg kan prøve. Jo, tak. Med hensyn til økonomien omkring de her ting, som det allerede blev sagt, vi har skabt nogle store ting, og er i gang med nogle store ting, havnen og anstalten med mere. Det vi også hele tiden skal have for øje, det er også at støtte det private initiativ. Det private initiativ, iværksætteri, det giver penge mange folk det tilbage igen i kommunekassen via skatteindtægter. Og igen, med også at hjælpe forældrene og familierne, det giver også en masse gode ressourcer tilbage til kommunerne. Igen skal vi også tænke på det her med, at folk hele tiden snakker om, at der skal laves en lufthavn i Tasiilaq. Ja, siden 2008 har jeg råbt omkring det her, og har fået det igennem. Næsten igennem. Så skete der en hel masse ting, hvor vi blev
sådan set smidt ud af koalitionen, fordi vi åbenbart havde alt for meget ret. Det ved jeg jo ikke, men sådan er det. Vi prøver bare igen, hele tiden at sige, også for kommuner som Morsor, vi skal have nogle udvikling de steder, hvor der er behov for udvikling. Og i Tasiilaq snakker vi hele tiden om de problemer. Ikke? Der er også problemer andre steder, men vi skal også have udvikling i Tasiilaq, det er med lufthavnen. Turismen skal udvikles, og der er kommuner som Morsor og Visit Greenland allerede i gang med et kæmpe stort projekt. Ja, ikke stort, men stort for os derovre i en Tinnitrelaq, det er den nordligste bygd ude ved Samilikste-fjorden. Jeg vil sige, vi skal støtte de private, og det gør vi der. 4 private firmaer støtter vi der, simpelthen for at få den gang, og så de andre bygder kan se, at det betaler sig at gå i gang privat, og dem støtter vi 100%, og det vil vi stadigvæk være med til. Her sidder vi vi står her hele tiden og kommer med løsninger, men vi står også mere faktisk og peger fingre hinanden. Vi er enige om at løfte det her. Så lad os lade være med at pege fingre af hinanden. Lad os komme med nogle gode løsninger, og lad os samarbejde. Og det viser alle de 26 politikere, vi har vedtaget. Hovedstadsstrategi, bygdesektorplan med mere. Når det egentlig gælder, så står man sammensat af 19-0. Fuldstændig enighed. Så jeg glæder mig virkelig til det videre samarbejde som demokrater, og det er vi også klar til. Tak for den kommentar. Et af de andre emner, der virkelig har sat gang i debatten her i Kommunalfik Sermersooq, det er byudvikling. Der er stor mangel på boliger her i Nuuk, og kort før kommunalvalget fremlagde kommunalbestyrelsen en stor plan for udvidelse af byen. Med en helt ny bydel. Den skal blandt andet indeholde 1600 nye boliger, der skal stå klar om 8 år. Og lad os lige starte hos dig, Asi Kemnisnar fra Inuit Ataqatigiit. Hvor realistisk er den her plan? Ja, jeg vil gerne svare. Jeg vil gerne starte lige et andet sted. Fordi det, jeg vil sige, det er, en kommune er jo ikke sådan en boble, der lever i en eller anden osteklokke, fuldstændig uafhængig af det øvrige samfund og de andre kommuner. Vi har i det her land besluttet ved en folkeafstemning, vi vil gerne have selvstændighed. Og vi har i kommunalbestyrelsen set vores arbejde. Det skal være noget, der retter ind i forhold til, hvordan kan vi som kommune, ikke mindst når vi er hovedstadskommune, bidrage til vejen til selvstændighed. Så vi har lagt en plan, så det ikke bare skal være tomme ord. Fordi vi ved, der er jo mange, der flytter ud af landet, fordi de ikke finder, at de kan skabe sig det liv, de har drømt om. Vores unge mennesker nede i Danmark, de ønsker ikke at tage tilbage med deres gode uddannelse, fordi de synes, så er vi tilbage ved, der mangler boliger, der mangler gode skoler, der mangler daginstitutioner. Så hele den her fortælling om vores byudvikling er jo større end det, at vi skal have tag over hovedet og gode skoler. Den handler om vejen til selvstændighed, den handler om at få vores gode mennesker, unge mennesker tilbage til Grønland med deres gode uddannelser, og affolkningen må stoppes. Vi skal tage os af hinanden her. Det er ind i den sammenhæng også, at den byudviklingsplan skal ses. Men ganske kort i forhold til, som du selv nævner, så kommunen er jo ikke i en boble, men man må tage hensyn til en lang række andre ting. Så hvor realistisk tror du planen er? Vurderer du planen? Jeg vil sige det på den måde, det har jo været et rigtig spændende, kreativt samarbejde blandt 19 kommunalbestyrelser over flere år. Vi startede med at lave en hovedstadsstrategi, og så gik vi videre, og så blev den her plan en samlet pakke af en så stor værdi, at vi må tænke nyt. Hvordan kan man finansiere, så man ikke hele tiden skal tage penge op af kommunekassen? Og så var det, OPP har været nævnt og diskuteret i det her udmærkede land i rigtig mange år. Og så sagde vi til hinanden, jamen er det ikke sådan en type kæmpe stort udviklingsprojekt i en by, som kunne bruge og drage nytte af en OPP-finansiering? Så det har vi arbejdet rigtig længe med, og der er forhandlinger endnu og dialog med selvstyret. Så vil jeg sige, at det her er et projekt, og vi er i en projektfase, og derfor har vi lagt det ud til folk her i begyndelsen af februar, for at få input fra folk. Hvad tænker I, når I ser sådan en projektplan? Hvad er jeres input? Hvad er jeres kritikpunkter? Så det er i en rigtig spændende fase igen med nogle andre aktører, nemlig borgerne i det her dejlige land og den her dejlige kommune.
Godt. Så skal vi lige til Martha Lund Olsen fra Siumut. Der har været lidt forvirring om Siumuts holdning til projektet. Hvad siger du til det? Siumut vil udvikle Nuuk som hovedstad for hele landet på en økonomisk bæredygtig og alle henseender ansvarlig måde. Og vi går ind for de planer, som kommunalbestyrelsen samlet har truffet om hovedstadsstrategien, men vi vil gerne når vi kommer ind i den nye kommunalbestyrelse, ind og kigge nærmere på, hvordan den økonomiske del på forsvarlig måde skal løses. Deriblandt så skal vi også ind og have kigget på, vi ønsker flere boliger til unge, vi ønsker kollegier til unge fra byen, så de kan videreuddanne sig her, i stedet for at tage andre steder. Vi ønsker bedre forhold for de ældre, også bedre boliger til ældre og handicappede. Og derudover så er vi fuldstændig enige i, at vi skal have nok daginstitutioner, vi skal have daginstitutionsgaranti for alle, og ældre skal have nogle ordentlige steder at bo, som sagt. Og derfor er der mange ting, vi skal ind og have forhandlet om og snakke om i den nye kommunalbestyrelse. Og det er vi rede til, men stadigvæk så er det vigtigt for os at sige, når man er hovedstad, så er man hovedstad for hele samfundet og hele landet. Og det er det, vi skal arbejde ud fra. Så støtter I op om, projektet? Er det rigtigt? Ja, det har vi sagt, ja. Sten Lykke, er det sut? Det går ind for strategien, men det er også en strategi, der er mod et mål på et senere tidspunkt. Men det strategi, selvom vi støtter den, så er vi bundet af den lands økonomiske situation, fordi den bliver bundet af al den investering, det her projekt kræver, og vi skal være realistiske. Det betyder, at lige så snart vi træffer en beslutning om det her sammen med selvstyre, for vi kan ikke gøre det uden selvstyre, så kommer det til at have en konsekvens for andre prioriteringer her i landet. Og det kræver, at alle landspolitikerne går ind for det her projekt. Så det er om at dele viden omkring det her, fordele og ulemper. Men for Adesso, der er det vigtigt, at beskæftigelsen sikrer, at lokalbefolkningen ses som den største del af løsningen, i stedet for at man kompromitterer projektets byggetid, så skal man hellere strække den ud, så at lokale virksomheder kan lave mest muligt. Justus Hansen fra Demokraterne. Hvad siger I? I støtter op om projektet, men der er mange ting, der skal tages i betragtning, før det kan lade sig gøre. Som der også allerede er blevet sagt, der er gået en årrække, og der er gået en masse møder omkring det her også, hvor vi hele tiden har fået informationer om forløbet, og hvordan egentlig projektet skal være, hvor stort det egentlig er. Og det har vi jo taget til os. 18-19 medlemmer af den tidligere kommunalbestyrelse har taget det til sig og stemt for det. Og det er rigtig godt, fordi så er det åbent belyst, hvad det egentlig er af konsekvenser for samfundet. Det har jeg også sagt her med, vi må også erkende, at der er en stor tilflytning til Nuuk. Det har vi taget på os, det ansvar, og vil bygge derefter. De her 1200 boliger, der skal bygges derude, er de 400 af dem almennyttige boliger. Så er der også 1200 boliger her i bymidten, der skal bygges til almennyttige boliger. Så den enkelte får at tage over hovedet tidsvarende boliger. Det er en menneskeret. Alle ting, det er alle det her OPP-projekt, der er det hele med. Daginstitutioner, skoler og med mere omkring det her. Hele familien bliver inddraget. Hele befolkningens, aldersgrupperne, de er med i det her OPP-projekt, og det har man taget højde for i den tidligere kommunalbestyrelse. Vi også, ser jo også, at vores anlægsbudget i kommunen, den er på cirka 240 millioner årligt. Når OPP-projektet forhåbentlig går i gang, og det tror jeg på, og det tror Demokraterne på, så vil det frigive de 240 millioner, der er i vores anlægsbudget, til de andre byer og bygder i kommunen, så vi kan få en stor ensartet udvikling i hele kommunen. Og det er jeg utrolig stolt af, og håber egentlig at være med til igen, også som demokrat. Christine Sigurdsen fra Bartina Lark. Tror I på det her projekt?
Vi fra partierne Larak støtter på projektplan. Projektet til fik derude. Men når de kommer ind i realitetsfasen, så vil vi også gerne være med til at drøfte det. Men samtidig også pointere, at vi har brug for almindelige boliger til ældre og unge. Og så unge familier, som også prismæssigt kan bo i de nye boliger, der bliver bygget. Så vi har mange ting, som vi gerne vil være med til. Tak for det svar. Godt. Lad os lige bevæge os videre, fordi i det her projekt indgår jo også en del af den vedtagne hovedstadsstrategi. Op mod 30.000 indbyggere forudser kommunen, der vil bo her i 2030. De mennesker, de skal også have et arbejde og lave noget. Går man ind på hjemmesiden for byudviklingsprojektet for eksempel, så står der, at etableringen af bydelen i sig selv er med til at skabe job her i Nuuk. Elementerne skal bygges her, men hvad så når, at de her bydel er bygget? Hvad skal folk så lave? Det vil jeg godt lige have jeres bud på. Marcel Lund Olsen, Siumut, du får lov til at lægge ud. Tusind tak for det. Det er jeg rigtig glad for. Siumut vil skabe nye jobs inden for turisme, fiskeriindustrien og minedrift. I samarbejde med, som sagt, med hele vores land og vores landstyre. Bare tænk på fisken, torsken. Der er rigtig, rigtig meget torsk. 37% af vores torsk bliver fanget i omkring Maniitsoq. Og det skyldes, at der er det her nye fiskeri, udbygning i Maniitsoq, hvor man sluger torsken fra bundgarnen osv. Og det synes jeg, det er vigtigt, at vi også forsøger at få etableret her i vores kommune. Bare Mjød, og måske også her i nærheden af Nuuk. Vi skal have mere torsk. Vi skal have fanget nogle meget flere torsk, end det vi gør i dag. Og det er jo rigtig, rigtig mange penge. Og derigennem så skal vi have gjort noget ved turisme. Vi skal være klar til at tage imod de nye mange turister, når lufthavnen bliver udvidet her i Nuuk, der siler og i Toqotomyut. I Toqotomyut så er der mulighed for, de har nogle lækre store ørred, som vi kan eksportere til Island og USA som fersk store ørred. Og det vil de gerne have. Og vi har forbindelsen, vi skal have gjort noget ved det, vi skal have lavet indhandlingssted derovre. Det samme med Dasila, når den kommer. Og her i Nuuk, så er det vigtigt, at vi får etableret nogle gode faciliteter, attraktive steder for turisterne, der vil komme i samarbejde med måske Canada og Alaska, med vores inuitkultur. Den skal vi have udviklet meget mere, og vi skal have udviklet vores kunstnere, sådan så de er klar til turisterne kommer. Og selvfølgelig serviceerhvervet, hoteller og andre overnatningsmuligheder. Men hvordan kan I konkret gøre det i kommunalbestyrelsen? Det kan vi gøre ved at støtte op omkring opkvalificering af kunstnere og andre, som skal servicere turisterne. Sten Lynge Aldersut, konkrete forslag til, hvad folk skal arbejde med? Det er udvikling af turismen, og det betyder, at vi skal udvide landingsbanen i takt med, at vi udvikler byen udad. Folk skal ikke flytte til byen, fordi der er boliger. Folk skal flytte til byen, fordi der er jobs at få. Det er sådan, man skal løse problemet. Det er derfor, at Adasut siger, vi tror ikke helt på, at der kommer til at bo 30.000 i løbet af de få år. Vi tror mere på, at der måske bor 22.000-25.000 max, hvis der er tryk. Men folk skal altså bo i Nuuk, fordi der er jobs at finde. Og det gør vi ved at udvikle turismen. Vi skal udvide landingsbanen, men også fiskeriet, som Martin Lund Olsen har været inde på. Men i forhold til byggeriet, den viden, vi kommer til at få, elementbyggeri, som hele ideen bygges på, den skal vi fordele ud til resten af Grønland, sådan så at det bliver billigere at bygge boliger, netop fordi tingene skal bygges i elementer. Og det er den løsning, vi skal udbrede resten af landet. Jeg siger Kemnisnar fra Inuit Ataqatigiit. Ja, jeg vil lige sige omkring antallet af, hvor mange der skal bo i 2030 her. Hvis du bare ser på Grønlands Statistiks fremskrivning, så er det omkring 25.000 på det tidspunkt. Men vi kan jo se de sidste par år, at befolkningen steget så meget, så vi har faktisk korrigeret for det. Så i vores optik er det ret realistisk. Nå, det var det. Og så i forhold til elementbyggerier, vinduer osv., så er jeg faktisk rigtig, rigtig glad og stolt over, at det lykkedes os at lave sådan en særlig CSR-forpligtelse
som vi skal ud med på det tidspunkt, når vi skal have hele anlægsopgaven i udbud, det er faktisk meget, meget særligt, og det betyder praktikpladser og arbejdspladser til rigtig mange af dem, som i dag venter og ikke har nogen praktikplads. Så det synes jeg er et rigtig godt element. Og så spurgte du, når så alt det byggeri er slut, hvad så? Jeg tænker 2 ting. For det første, så er der jo andre byer, der også udvikler sig, og så er det jo rigtig fint, at vi kan lave elementerne herhjemme, så vi ikke skal importere hele tiden. Så jeg forventer, at den elementfabrik, den fortsætter. Og for det andet, der er andre her, der har nævnt erhvervslivet, der skal udvikles, og turismen. I forhold til det, der er sagt, så vil jeg bare supplere med, for Inuit Ataqatigiit er det rigtig vigtigt, at vi udnytter i langt højere grad vores forskningsinstitutioner. Vi har en plan om at lave et arktisk forskningshub. Alle de institutioner, der ligger her, dem vil vi indkalde med Grønlands Forskningsråd, vil vi indkalde til et møde med kommunalbestyrelsen og diskutere med dem, på hvilken måde kan vi som kommune og hovedstad understøtte, at der kommer mere gang i forskningen, så der bliver genereret viden, som vi også kan gå ud i verden og sælge videre eller gøre nytte af. Så der ligger rigtig meget potentiale der. Og så vil jeg sige til Siumut, jeg er rigtig glad for, at Siumut nu går ind for, at vi har en hovedstad, for jeg glemmer aldrig i 2013, der blev lavet en meget, meget falsk modsætning mellem Nuuk og resten af Grønland. Og det gik vi i nogle år og var faktisk sådan lidt duknakket, og så sagde vi nej, vi er også en del af Grønland, og vi har endda en særlig forpligtelse til også at udvikle vores hovedstad, som kommer til gavn til resten af Grønland. Så når de samfundsøkonomiske konsekvensberegninger, der bliver lavet på Siorasiorfik-projektet, bliver offentligt kendt, så kan vi se, at vores bidrag her betyder økonomisk vækst på 2% i 30-40 år, og det er til gavn for Grønland, og jeg er bare rigtig glad. Martha Lund Olsen, du får lige en kort kommentar. Ja, det må jeg svare på. Altså, når Aziz henviser til 2013, så vil jeg også sige, altså i 2011, da demokraterne IA havde magten i regeringen, så var det også dem, der skar i kommunal bloktilskud rigtig, rigtig meget. Og vi har aldrig sagt, at Nuuk ikke skal være hovedstad. Nuuk er hovedstad, men det forpligter tæt samarbejde med de andre kommuner, en involvering i udviklingen af hele samfundet, og det forpligter os til at være med sammen med de andre kommuner, til at have en plan for, hvordan udvikler vi vort land til bedste for alle i samfundet. Kan du prøve, når vi er ved den, kan du så prøve at forklare, fordi i sidste uge kom det frem, at Naalakkersuisut overvejer at flytte 4 uddannelser her fra byen og så ud på kysten. Og sidste år kom de 3 Siumut-borgmestre med en samlet plan, der foreslog 600 arbejdspladser udflyttet fra Nuuk, og Naalakkersuisut har jo regnet på det. Hvor står du hen som kandidat for Siumut i den debat? Altså, der er mange stillinger, som skal flyttes fra Danmark til Grønland. For eksempel er hele hovedafdelingen, Royal Greenlands hovedafdeling, beliggende i Danmark, og den skal jo flyttes. Og der er ingen, der siger, at den skal flyttes til Nuuk, den kan flyttes til kysten. Og det samme med Rals, mange medarbejdere i Aalborg, som også skal flyttes her til landet, og det er jo ikke sagt, at de skal være til Nuuk. Og med hensyn til uddannelsesflytning, altså, der er stadigvæk behov for, at vi stadigvæk udvikler vores uddannelsessystem. Vi har brug for eksempel psykologuddannelse, kommer hertil, og så videre, og derfor er der andre ting, der kan udvikles ud på kysten, end at man tager herfra. Men det er vigtigt, at vi som hovedstad er med til at drøfte sammen med de andre kommuner, hvad er det, der skal ske, sådan så det ikke kommer til at gå hen over hovedet på os. Vi skal med ind og drøftelserne med de andre kommuner. Justus Hansen fra Demokraterne. Hvor står I her i det spørgsmål her? Med hensyn til det her med at bevare eller skabe nogle arbejdspladser, det skal det ikke offentlige gøre. Det er privatlivet, det er erhvervslivet, der skal få nogle optimale rammer for at udvikle sig. Iværksætterne skal på plads og endnu mere genopleves på den her måde, at vi skal skabe de bedste rammer uden nogen som helst barriere for den frie entreprenørånd. Det, som demokraterne hele tiden siger til, at vi skal have gang
i erhvervslivet. Det er erhvervslivet, der støtter samfundet med penge og skatteindtægter. Ellers kan vi ikke tage os af vores sociale problemer, hvis der ikke er noget erhvervsliv, der giver penge i kassen. Jeg vil også sige her, den gav med udligningen. Der var jo Martin Lund Olsen med til at sige, hallo, I skal betale 42 millioner mindst tilbage til de andre kommuner. Det var en meget usikker tid at sidde i en kommunalbestyrelse, hvor der var så stor tilflytning og så store problemer, at stå og tælle hver eneste krone. Og det har demokraterne været med til at løfte den opgave og gå ned i hver eneste konto, bruge timevis, dagvis på at gå gennem budgettet og lave et sparekatalog, som simpelthen er forbillede for de andre kommuner, som de bruger nu. Og jeg er stolt over at sige, at vi kom rigtig godt ud på den anden side med et stort overskud. Nu skal jeg lige sætte det igen med, at erhvervslivet skal støttes. Jeg har sagt fra Inatsisartut-gruppens side, fra demokraternes side hele tiden, at selskabsskatten skal ned. Gerne ned til 22%, ellers kan vi ikke få gang i erhvervslivet. Men det kan I jo ikke bestemme i kommunalbestyrelsen. Nej, men det er jo det, vi kan opfordre til, at måske, at hvis der er enighed blandt alle partierne, så kunne hver parti snakke internt om, med Inatsisartut-gruppen, med Naalakkersuisut. Det var nok en god idé, det som demokraterne siger, få nu den selskabsskat ned. Christine Sigurdsen fra Partin Alrak. Vi skal lige have dig på banen. Hvordan vil I skabe arbejdspladser her i byen? Her i byen og alle de der ting. Eller i kommunen, undskyld. Kommunen så, der synes vi, at vi ser kommunen som en helhed, at der skal skabes arbejdspladser, også uden for Nuuk, ude i kysten, østkysten. Også at vi kommer fokus på turisme, og så udvikling af iværksætterånden skal også være bedre til fra det unge side, at det får bedre mulighed for at komme med nye idéer til udvikling de forskellige steder. Også at vi i samarbejde med måske på længere sigt med selvstyret skal have bedre havnefaciliteter, så udvikling de forskellige steder også kan komme op på den her måde. Tak for det. Det bliver formentlig det sidste ord for i aften. Vi er løbet tør for tid. Men i morgen, der fortsætter KNR's dækning af kommunalvalget med en afsluttende partilederrunde. Og debatten bliver vist her på KNR kl. 19.30 på grønlandsk og kl. 20.50 på dansk. På gensyn.